Vi tager min jakke, vi fejrer nej det hele. Selvfølgelig med rejse og sådan noget. Åh, der puler sådan noget. Selvfølgelig. Okay. Ligger direkte ind til her. Min far kan jeg aftale en rejse, hvis der er. Hvor var det, du sagde det nu? Det ligger i LA. Det er mange du, den på rejse med. Der er tre tennisbaner. Der er to jagter, der tager videre fiske efter hajer og det hele. Nej, det synes jeg fucking ikke. Han har forældre for sin fucking far, mand. Hallo, hvis din far drukker halvt så meget øl, som han gør, så har du måske råd til en trøje uden huller. Please allow me to introduce myself. I'm a man of wealth and taste. I've been around for a long, long year. Stole many a man's soul and faith. Around when Jesus Christ had his moment of doubt and pain, made damn sure the pilot washed his hands and sealed his fate. Pleased to meet you, hope you guess my name. But what's puzzling you is the nature of Consuela! Consuela! Ja? Ja, vil du være sød, tør dig op, inden det tørrer af på gulvet? Det er fedt. Ja, selvfølgelig. Det skal jeg nok du skulle have set det vilde. 2 sekunder. Ring lige senere. Se hvem vi har her. Hvad sagde du? Lad os se, hvor rig du er i helvede. Shit. Tillykke min dreng!
Kom nu. Nej. Nej! Selvfølgelig dør jeg. Selvfølgelig. Fucking nar. Han sidder der hele tiden og bare venter på, at jeg kommer. Hej, mand. Han smager ikke opdraget om morgenlis. Der. Consuela! Davis, den lille dulige satan, du bliver aldrig til noget. Læt din røv og gør din egen ting. Your love is down.